Velkommen til 18 minutters træning, og vi har 9 forskellige øvelser. Indimellem af de 9 øvelser, der har vi double high knees og push-ups. Og det er 1 minut øvelse, og så er det 25 sekunders double high knees og 25 sekunders push-ups. Hvis man synes, at 18 minutter er for meget, så kan man jo bare stoppe videoen, når man ikke synes, man vil træne længere tid. Hvis man kun har 10 minutter eller 12 minutter. Så den er bygget op sådan lidt anderledes, kan man sige, end vi plejer. Det er 1 minut i stedet for 50 sekunder. Det gør en stor forskel. Og så samtidig så har vi de der cardio ind imellem, som jo så også er 25 sekunder hver. Og der skal I bare give den max gas. I har 10 sekunders pause, inden I skal i gang med den næste øvelse. Det tror jeg vist egentlig bare var det. Den første er run through plank. I har prøvet, tror jeg, alle øvelserne før. Så det er vist bare derudaf. Jeg bruger en kettlebell som den eneste, remedie, og den bruger jeg i kettlebell swings, og det er øvelse nummer 6. Så hvis I ikke har en kettlebell eller en sandbag eller noget andet, I kan svinge, så laver I bare squat i den øvelse. Det er vist egentlig bare det, jeg vil sige med det. Jeg sætter tiden i gang, og der er lige 10 sekunder, så har vi plank kick through. Det vil sige ind her, sparke, tilbage, og så den anden side. Så vi kører. Når I kommer tilbage i planken, sørg for at stå lige. Husk at spænde ballerne, når I kommer tilbage her. Hvis ikke I vil springe, kan I jo bare gå. Spark igennem. Gå. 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 Spark igennem. Gå. Gå. Okay? Så er det double high knees. Hvis I er svært ved den her, kan I jo bare nøjes med at lave high knees. Armbøjninger på knæene eller på fødderne. Sekunder. 10 sekunders pause. Så er det feet clap, feet lift off. Så I klapper, kommer ned, klapper. Husk, når I lander, land i bredstående. Jeg står og klapper. Double high knees. Armbøjninger.
3 sekunder. Så er det commando plank. Starter hernede. Vi kører 2, 1, modsat arm, 2, og så hopper man 1, 2, 1, og 1, 2, og 1, 2, 3 sekunder. Double high knees. Buddy. Sekunder. Så er det burpees. Det var en positiv overraskelse. Sekunder tilbage. Double high knees. Push-ups. Så er det 4-4-4. En, 2, 3, 4. Husk at spænde her, så lænden kan mærkes i gulvet. Husk at løfte skuldrene fra gulvet også, så I ligesom laver sådan en sving, hængekøjeagtig.
4 sekunder. 3, 2, og double high knees. Så det er push-ups. Shit. 5. Så er det kettlebell swings. 1 minut. Og der laver I jo bare squat. Double high knees. Push-ups. Så er det side plank, leg lift, hip dip. Så jeg løfter. Jeg tror bare, jeg fortsætter med den her. Otte sekunder. Jeg holder den bare. 2, 1. Den anden side kommer senere. Double high knees. Push-up. Husk at spænde i ballerne, når I laver push-up. Brug alle de muskler, I har. I kan mobilisere. Fire sekunder. Så er det Ninja jump tuck.
Hvis I har svært ved ninja jump tuck, så laver I bare en squat helt hernede fra. Hopper op. Så I tager squatten hernede fra. Hopper op. Okay? Jeg tager ninja. Det vil sige, jeg er nede og sidder på knæ. Vipper rundt. Double high knees. Fortsæt. Hold da. Push up. Så er det side plank til den anden side. Sidste runde. Jeg holder den bare det sidste stykke tid her. 10 sekunder. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Double high knees. Push up sidste gang. Sekunder. Push up sidste gang. Sekunder. Kom nu, Pernille. 3, 2. Ja, den var måske lige en anelse hårdere, end jeg måske havde troet. Konditionsmæssigt er den jo virkelig krævende. Og det der jo, som jeg har sagt så mange gange før, det der er så fantastisk med de her programmer, er jo, at uanset om man er fra start, eller om man har trænet et stykke tid, man kan jo altid bare presse sig selv til det yderste, man kan. Så der er jo ikke nogen, der siger, at man skal nå et vist antal. Man skal nå det antal, man kan. Og skal der lægges pauser ind imellem, fordi det har man brug for, jamen så gør man jo det. Det har jeg jo også gjort, som I har set. Men
vigtigste af alt er jo, at jeg holder så få pauser som muligt, og giver den så maks gas som muligt. Håber I synes, det var sjovt at være med. 18 minutter færdig for i dag. Hej!